Ej, nej. Ja. Det er sure. Ja. De har det også varmt, jo. Er du sindssygt sådan noget? En, der er mange. Ikke, Kasper? Derovre kan du se, Kasper, lige frem. Man kan se, at den havde mave. Den har en unge inde i maven. Den bevæger sig, den der punkt der, den retter rundt med. Den ene af dem der. Den der står lige frem der ved siden af den anden der. Den har en unge inde i maven. Eller inde i pungen. Ikke i maven, i pungen. Og I ser nogle af dem, de er sådan helt muskuløse. Det er helt vildt at se nogle af dem. Der er mange. Gå. Den der, den vil gerne herover. Det kommer den også lidt efter.